Hey, blå verden. Wee. Jeg elsker musikken derhen. Der var vi. Jeg skal skænde mig! Jeg når det ikke. Tog mig noget tid om at regne den derud, faktisk. Må jeg prøve igen? Mange tak. Prøver vi lige rigtigt den her gang her. Tager jeg til venstre først. Er du galt med, at Luigi snakker meget? Jahoo! Jeg ved! Jeg tror, det er ting, jeg ikke får brug for alligevel. Eller, jeg tror bare, det var et våben. Det var fint nok. Jeg må kigge efter en nyt våben til Luigi, faktisk. Måske. Battle Headquarters. Weapon Selection. Lad os se. Hvad med secondary? Det kan de andre ikke få, nej, det kan de ikke. Jeg kan gå den her i stedet for. Boah! Den har lidt ekstra den her, men... Jeg må lige prøve at se skill tree. Autofill? Fedt. Autofill. Lad os bare købe den her til Luigi. Hvorfor ikke? Brrrr! Åh, det er store bananer, det der. Eller en stor banan. Jo, det er bare store bananer. Der er en stor banan her, og tre store bananer lige der. Dagens matematikundervisning. Jeg kan høre. Eller jeg kan ikke rundt på mit kamera. Jeg vil se. Hvorfor er det, jeg gik rundt med kameraet? Hva? Det kunne jeg lige før, jeg er ret sikker på. Jeg kan høre et eller andet sted. Der. It looks like a giant smasher. Luckily it can't move or we'll be flat as a flounder. Så er jeg ikke rundt på kameraet. Det er meget. 1-8. Nå. Ikke nogen introducering. Jeg skal bare gå videre, så du er til. Dur. Defeat all. Nå, den siger ikke engang det specifikke tal, der er. Okay. Der er 4. Så det er nogen, der har i high ground med det samme, det her. Okay, det er 1, 2, 3... 4 derovre. Super. Kan jeg lige pludselig ikke dash i dig? Nej, var det bare... dumt, det der. Jeg lige pludselig ikke kan nå dem begge to. Jeg tror heller ikke, jeg kan dashe. Begge to på samme tid alligevel. Jeg har måske et forslag med, at jeg tager Luigi først. Men hvad? What? Hvad lavede du lige der? Det bad jeg ikke om at gøre det der! Åh, dumt. Spillet ødelagde det hele igen. Men jeg har også en chance for at gøre det faktisk. Jeg skal bare hoppe herop med Luigi. Jeg vil hoppe herop med en af dem. Og så vil jeg tage Mario bagefter. Og hoppe igen måske. Okay, den idé virkede faktisk ikke så godt alligevel. Skyder vi lige... Hvad er det her?
Button masher. Jeg skal være tæt på, for at det virker. Fed kameravinkel. Nå, jeg har bare aktiveret den her, det er lige meget. Hvad med den her? Nej, nok er dumt at bruge den nu. Nå, man garanterer ikke. Bare vent og se. Okay, det gjorde jeg. Så vil jeg bare den her Super Saiyan ting. Enemy turn. Værsgo. Bam. Åh, vel. Åh, lige i luften. Peach kan ikke komme derop. Hun er fanget hernede. Jo, bøv. Hun kan komme herind senere, men kan ikke nå at hente lige nu. Tag bare den her. Peach. Peach. Vent bare lidt med deres skjold her til at få vurderet situationen lidt bedre. Det der faktisk. Jeg går bare herind. Yahoo! Yahoo! Stor chance for at ramme den der. Har du set nogen chance, jeg har kun chance for at ramme den her? Og det gjorde jeg ikke engang. Du er en elendig sniper, Luigi. Kan jeg lige pludselig ikke hoppe derover? Selvfølgelig. Hvad så er det bedste, jeg kan gøre? Jeg aner ikke engang. Jeg er bare herhen, whatever. Oh, yes. Bah. Ja, ja, whatever. Ba-ba-ba! Der er kun den her tilbage alligevel. Jeg tror, jeg kan tage Mario først over på Peach. Dunk lige ned på den her. Wow, controller, please! Ha, flad som en pandekage. Ja. Du er ikke færdig endnu. Virkelig. Ja, det er du så lige om lidt, når jeg har dashet dig her. Det er du så ikke engang, jeg skal skyde dig en gang til. Hvad vil det? Da-da-da-da-da-da. Det var den mest ligegyldige kamp, jeg nogensinde har været igennem, det der. Dejligt at sidde med den der dumme videoting der. Det videokamera der. Som jeg ikke ved, hvor er lige nu, den forsvandt. Okay. Going up. Okay, der er fire forskellige knapper her. Jeg tager blå, det kan jeg måske. Oh my god, puzzles. Det er utroligt svært at se det her, jo. Jeg kan ikke se det her, jo. Der var en af dem i hvert fald. Okay, så... Det var meget nemmere, end jeg troede, det ville være det der. Hold da helt op.
Jeg kan jo ikke se noget som helst. Poor guy, the stress of this of its situation has caused him to believe it's a hamster. Maybe we should get it some rolled oats. Jeg kan ikke få nok. I er dejlige. Der er to smasher her. Det ser jeg frem til. Det ser jeg rigtig meget frem til. Skal jeg virkelig defeat all? Det skal jeg faktisk. Defeat to smasher. Smasherne burde egentlig også kunne skade de andre, hvis de er i nærheden. Nu må jeg egentlig tænke over det. Det er en lille kamparena, vi har med at gøre her, så... Det skal nok blive spændende. Page! Du kan ikke bevæge dig så langt, jo. Au! bare shield igen, ja. Der er ikke meget sikkerhed, jeg kan få her, faktisk. Nej, jeg skulle faktisk have valgt den anden side, fordi så kunne jeg faktisk også ramme den her. Nu kan jeg ikke ramme den her fra. Men jeg kan ramme den her. What? Okay! Det var interessant, det der. Vent lidt med at skyde den her. Tror jeg vil være på sin plads. Kan jeg så bruge den her måske? Det kan jeg. Oh yeah, go down. Bam. Nice critical. I'm a wiener. I'm a wiener. Dwee dee. Nice critical. To critical til træk. Så ved man bare, at man har en god dag, når man får to criticals. Åh nej! Au! Stop! Lad os fokusere på at få destrueret den her. Jeg burde faktisk vente med det her. Til de andre der også er kommet i lidt i sikkerhed. Så kan vi skyde den her alligevel. Maja bliver stadig ramt, men... Jeg burde have ventet med at skyde den, indtil jeg kunne ramme. Eller komme afsted med Maja. Okay, det er dumt det her, faktisk. Au! jeg er så dum lige nu. Så jeg kan godt dashe den. Så jeg kan godt dashe den. Uden at de charger hen mod en. Today I learned I can dash them. Kan ikke gøre så meget alligevel. Bare skyde muren. Ej, jeg har simpelthen ikke forhamt den der. Du kunne ikke have taget os med Mario, men jeg er dum. Peach er færdig. Page er færdig.
Okay, så kan vi double dashe den her. Gør det mere skade, hvis det er, at jeg hopper om på den, hvis jeg dasher. Jeg tror faktisk, det gør mere skade. Kan jeg bruge den her nu? Kan jeg ikke? Jeg får lige lov til at bruge den. Jeg skulle have dashet med Luigi først. Jeg er en idiot. Det er så godt, det der. Uha. Er stadig, lille ven. Bam. Er den ikke engang død endnu? Virkelig? Gamet er meget HP, faktisk. Åbenbart. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. Doink. Der er også to mønter derovre. Jeg rammer selvfølgelig den dumme sten først. Hej hej. Jeg er bare blevet. Lad os være. Stadig lige ude over. Kan jeg lige samle mønterne, inden jeg sådan får det afsluttet? Meget passende. Jeg skulle have gjort det med Mario, så jeg kunne have testet hammeren der, men den var også død. Den var død alligevel, tror jeg. Lige meget. Page er bare iskold med den telefon der. Ja, vi har vundet. Jeg skal lige tjekke Facebook først.